Jens Christian Andersen Hedmark, vil du konfirmere din kristne tro? Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i dåben har gjort dig til sit barn. Han styrker dig i din tro og give dig håb. Han velsigne og bevare dig i sin kærlighed. Fred være med dig. Amen. Lad os sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og ære i evighed. Amen. Fred være med os alle. Fantastisk vejr her i Løkken i dag. Er det lige drømmebilen? Ja, det var da dejligt. I hvert fald fint ud i film. Det er jo meningen. Se hvad der sker, så kører den. Prøv at sige som sådan en Mustang. Ja, det var godt. Det var lidt svært. Nej, det gik da fint. Lidt. Det skal nok være omkring 100 kroner til dig, tror jeg. Men hvis du er heldig. Ja, du bliver da glad. Der kan se, at du bliver glad for en 100 kroner. Hvad siger du så? 100 kroner til hver? Jeg kan slet ikke optage. Det er kraftmæk sen ski, det lys. Jeg tror ikke, jeg fik det optaget. En, to, tre. Kære gæster, kom nu her. Kære gæster, kom nu her. Kom nu her. Kære gæster, kom nu her. Gør jeg klar til mad på fad. Gør jeg klar til mad på fad. Mad på fad. Er jeg klar til mad på fad? Spis og drik og have det rart. Spis og drik og have det rart. Ha' det rart. Spis og drik og have det rart. Vi skal have en dejlig fest. Vi skal have en dejlig fest. Dejlig fest.
skal have en dejlig fest. Nej. Her sidder vi i dag, en hylde skal du have. Vi i kirken så den flotte konfirmand, med et stort tillykke stiller vand. Vi hammer fedt, Med dig har vi jo set rosin i næsen kom. Det syntes du er om, så det lægen han den fjerne må. Skidt i næsen, det kan ikke gå. men chips det er en ting, Med dem du i sving, og stænger dem med salt. Du elsker overalt, uden spor af hæmning, bliver de proppet ind. Men det tynde luk, det ej forsvind. Hammer fedt, dovenskaber set. Teenager, mig belave på. Men det er ikke mig, det høres kan. Lige ord med dem du stiller an. sengen gerne Gå. FIFA spille dyrkes, timevis det tager. Men den ting du også let kan klare. Det er hammer fedt, og er slet ikke let. Vi skulle altså tro, at sengen på dig gro. ja, måske på Ryggen den nu sidder fast, derfor kan du ikke væk den kast. Og så siger vi skål. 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 skal vi have udstyk i med kugler. Tag nu blot om Snippen fat, fyld ballonen op dit skvat. Hvem mon bliver den første, med den allerstørste? Vi skal stå op. Vi skal stå op. Nej, det var ikke tone med. Det gjorde du. Ballonen bag din nos, med din kniv og gaffel. Kan vi slås, kongeligt taffel. 1, 2, 3 og 4. Den sprag det giver, er I allerede. Så slå røv i sæde. Og niese, lavet helt specielt af os, men der intet koster. Nu skal alle op og stå, ja de store og de små. Meget held og lykke,
sang et stort tillykke. Står vi alle sammen op? Ja. Jens Christian, længe leve. Skål. Konfirmanden er i vejen. Og han er der på bordet. Så trykker den da bare ned. Kæreste. Vi skal nu ikke bare være i teenageårene et par år mere. Jens Christian, vi er rigtig glade for at dele den her store dag med dig. Jeg er specielt glad for, at jeg nu kunne åbne op for en så pinlig historie, jeg har sammen med dig. Vi har prøvet sådan at dele ind i 4 overstående temaer, fordi du har jo faktisk også 4 søskende på Andersens side. Den første er temperament, den næste det er drama, diva, den tredje det er sportsstiller, og den fjerde det er charmerende. Ja, du kan selv vurdere, hvem du har hvad fra, eller om du har lidt for os alle sammen. Temperament, det har du i hvert fald en del af. Og temperament, Jens Christian, så har jeg en historie. Du og jeg, vi skulle til Tiste sammen med din mor. Og det var du ikke helt enig i. Så jeg løb sådan cirka fra Ridemarken i Hanstholm og ned til Bygmarken efter dig. Og tilbage igen, hvor din mor hun kørte i pendulfart frem og tilbage med bilen. Til sidst måtte jeg tage dig og løfte dig op og kaste dig ind i bilen, mens din mor hun stod og holdt bildøren, for at jeg måtte holde din ben, så vi kunne få lukket den her bildør og sige til dig, Jens Christian, med til Tisten, det skal du, og vi bestemmer. Det var du ikke helt enig i. Charmerende, det har du altid været. For 8 år siden, da du mødte Maria første gang, gjorde du altid sådan her. Ja, for 8 år siden var du vel kun 5 år. Det er lidt tidligere igen på damerne. Men du er pigernes ven, har altid glemt i øjet. Hvad for en af dine søskende har din charme fra, det ved vi jo alle sammen. Hold da op, hvor har du spist mange kinderæg. Min farmor, altså din mor, havde jo den idé, at du skal have kinderæg for hver mål, du scorede i fodbold. Men så undrer sig over, at du ikke var tykkere, eller er tykkere, end du er nu. Eller, ej, det var lidt dårligt sagt, fordi du er jo ikke tyk. Desværre har du allerede fået skader, så husk at passe på dig selv. Rane, Jens Christian. Du var 8 år gammel måske. Og i hvert fald så boede Thomas og jeg og Oliver i min fars hus nede der. Og vi havde været med på den Teksøen i den anden ende af byen. Og vi skulle til at hjem. Og Jens Christian og Oliver, de går lidt bag ved mig. Og pludselig bliver de sådan lidt uenige. Jeg vender mig rundt og siger, nu stopper I to. Hvilket resulterer i, at Jens Christian, han bliver stikhamret til os. Og begynder at løbe. Ud på vejen, hvor der kommer en bil, og jeg får fat i Jens Christian og hænger ham ind. Og der var vi nede ved en legeplads, der var sådan rimelig langt op til Træshøj, hvor Jens Christian han råber hele vejen. Slip mig! Slip mig! Jeg ringer til politiet! Du er ikke min mor! Slip mig så! Det var rimelig pinligt, Jens Christian, for mig. Jens Christian, så blev du gammel nok til at bekræfte domen. Nu gider jeg ikke stå her og træt hele selskabet med bibelhistorie. Men kort ned, så har du sagt ja til at få tilgivet dine sønner for et evigt liv. Men som Oliver var inde på før, så behøver du nok ikke have så travlt med at træde ind i det voksens række. Du vil gerne være kok, og så mange andre ting kræver det lidt øvelse. Ja, Jens Christian. Du var i en periode også, fordi din mor lige var i Norge nogle uger. Og hjemme ved os, der skal man hjælpe til. Du synes godt nok, at du skulle hjælpe lidt rigeligt til. Men jeg siger så til dig, at du kan lige piske noget fløde. Og Jens Christian, han går i gang med at piske fløde, og jeg står ved at røre i sovs. Og på et tidspunkt, så siger Jens Christian, har vi fået nok? Og så kigger jeg ned, og så er det her så blevet til smør. Så vi fik så ikke frugt med råkrem den aften. Vi har haft mange gode tider sammen. Nu er afstanden lidt større, men jeg håber, at vi får mange fede tider sammen fremover. Du er min onkel,
Jeg glemmer aldrig, da jeg startede på Hanstholm skole, blev spurgt, om jeg kendte nogen. Folk kiggede en del, da jeg sagde, at du var min onkel, og gik i 2 klasser under mig. Jens Christian, du skal vide en ting. Du er altid velkommen hos os i Hanstholm. Også uden din mor. Du køber ikke helt bestemt. Nej. Og vil I altså rejse op? Jens Christian, længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skål. Er I klar? Ja. Vi tæller lige til 3 først. 1, 2, 3. Denne store dag, der så meget takker. Alle dem, som sidder her, for de fine bakker. Hvilken dag, hvor er jeg glad, da jeg kom konfirmeret. Her er fest og dejlig mad, som jo er serveret. Og dog min moder mest for denne kæmpe fest. Hun er bare sød og venlig, hun er bare bedst. Lille vise slut, nu skal vi feste. Tak fordi I fejrer mig, I er bare de bedste. Mange tak, mor. Skål. Søndernes forladelse, dødens opstandelse og det evige liv. Børn for eksempel har opdaget, at livet var større, end man nogensinde havde oplevet det før. Så nogle oplevelser venter der også forud. Måske møder I en sød pige eller dreng. Det er også noget, der kan åbne livet og gøre det temmelig meget større end den grå og triste hverdag, vi nogle gange går rundt i. Så det at møde mennesker, knytte sig til mennesker, have gode venskaber og alt den slags, det åbner livet. Men det kræver også, at man kaster sig ud i det og har mod og tro og håb og kærlighed. Og alt det er noget, vi får hos Gud. Og derfor så siger han til os i dåben som en aftale, og nu skal I se på de sidste ord. Når I gør det, som jeg har befalet jer, så er jeg med jer alle dage indtil verdens ende. Og det er noget, som han siger til os allerede